Vi kigger nu indenfor hos kunstner Niels Sten Sørensen, som her vil vise os sine kunstværker. Og så spørger vi ham om, hvor han egentlig henter sin inspiration. Hør selv med her. Ja, vi er her til Art Week, vi er sammen med Niels Sten Sørensen. Og Niels, du har lavet nogle malerier hernede, mens der var Art Week. Hvad er det for nogen? Jamen, jeg startede på 4 nye. Du startede på 4 nye? Men jeg havde også nogle billeder med, som jeg ligesom har gjort færdige her. Ja. Jeg har ikke gjort færdig. Jeg ved sgu aldrig, hvornår jeg er færdig med mine billeder. Nej. Men en af tankerne her med Art Week, det er jo, at man hvad skal jeg sige, står og laver noget, mens man er her. Ja. Ja. Og det har jeg i allerhøjeste grad også gjort. Jeg betragter det at komme her som en dejlig chance, en dejlig udfordring for mig til at præstere noget, opdage noget ved mig selv, nogle nye sider. Ja. Og blandt andet fordi publikum kommer, der er jo ført kommet rigtig mange publikummer i år. Ja. Og de kigger på, og de er nysgerrige, og der er ikke nogen af dem, der hverken sparker mig eller skal ud. Tværtimod er der nogen af dem, der sådan siger, at de synes, det er rimelig godt, det jeg laver. Ja. Og det er jo altså... jeg laver ikke billeder for at sælge dem, selvom jeg da gerne vil sælge dem. Parentes bemærket. Det at sælge et billede, det er et udtryk for, at folk kan godt lide det, jeg laver. Ja. Det vil sige, jeg vil egentlig gerne, folk kan godt lide det, jeg laver. Men altså, når folk bare standser op og kigger på, så føler jeg også, at så er jeg sgu nødt til at præstere noget. Ja. Jeg er nødt til at kræve noget af mig selv. Ja. Jeg kan ikke bare sige la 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 la. Jeg er nødt til virkelig at stramme mig op. Der kommer hele tiden folk. Den eneste måde, jeg kan slappe af, det er simpelthen at gå lidt væk. Ja. Og det... Der skal man jo forvente, at man hele tiden bliver hentet ind igen, for de går jo hele tiden rundt og kigger. Ja. Hvad med det, du har her? Jamen, det der... Ja... For mig jeg giver helst ikke mine billeder titler. Nej. Og det er, fordi mine billeder er udtryk for mig selv og alt, hvad jeg ligesom har oplevet i mit liv, har gjort mig af tanker, har haft af op- og nedture. Jeg har rejst i op til 50-60 lande. I nogle af landene har jeg arbejdet i måneder og nogle gange i år. Jeg har jo boet et par år i Grønland, og jeg har arbejdet i det sydlige Indien. Men hver eneste gang jeg laver et eller andet billede, så dukker der et eller andet op. Der kommer nogle associationer fra noget, jeg har oplevet. Måske noget, jeg også har læst, noget, jeg har gjort mig af tanker. Det vil jeg så som barn eller sådan noget. Og alt sammen noget, som er et udtryk for mig. Og hvis jeg giver mine billeder en titel, så jeg sporer jo det menneske, der kigger på mine billeder, så i en eller anden retning. Og det har jeg ikke lyst til. Nej. Fordi alle mennesker er unikke, har deres egen baggrund, deres egen oplevelse, deres egen udvikling. Og derfor vil jeg hellere, når de kigger på mine billeder, at mine billeder vækker et eller andet hos dem selv. Ja. Og hvis jeg giver dem en titel, så giver jeg dem også en nøgle til at låse billedet op for mig. Det er ikke meningen. De skal selv låse billedet op. Ja, ja. Og Nu har du det. Du har også nogle stående ved siden af. Hvad er det for nogen? ja... Den her, jeg startede den derhjemme, og min kone kan den arbejdstiden gåsen. Jeg har selv, sådan efterhånden som den begyndte at udvikle sig, tænkt på, at den egentlig minder mig lidt om sådan en. Jeg kalder den nu en skryder. Ja. Altså en, der står og puster sig op, og virkelig, og der kan jeg ikke lade være med at komme til at tænke lidt på Donald Trump og lignende. Så han har i hvert fald ligget og luret lidt i baggrunden, da jeg malede den undervejs. Ja. Og så er der et andet billede her. Altså den der kommer til at handle om dybhav for mig. Ja. Og den blev så undervejs faktisk aktuelt med det, der skete op ved Titanic, ikke? Ja. Så det kan jeg ikke undgå, at det har jeg også tænkt på undervejs. Men altså billedet var undervejs før den tid. Ja. Men den blev ligesom mere og mere klar inde i mit hoved, hvad det var,
Og efterhånden så dukkede det der. Nå, det er et udtryk for det, jeg snakker om. Altså, jeg har arbejdet med nogle børn fra slumkvartererne med i en rydning i det sydlige Indien. Simpelthen en rydning ude i junglen. Okay, du har været i Indien også? Ja, der har jeg arbejdet sammen med min kone for 10, 11, 12. Det var i 1910, der 2010-2011, så hvad er vi, 12-13 år siden, ikke? Ja. Og der arbejdede vi et halvt års tid der med i en lille sammenslutning, der hedder Ananya Trust. Men det er jo ikke det væsentligste. Det væsentlige det var, at da vi arbejdede dernede, så kom vi jo også ud og altså den skole, som det var nogle universitetslektorer, som havde ligesom overtaget den der sponsorat af den skole. Ja. Der var ingen af de der unger, der havde råd til at gå der. Deres forældre havde heller ikke råd til det. Men alle børnene var børn, som havde forældre, der var på stoffer, eller var døde, eller... ja, det var meget sødt. De var også næsten alle sammen blevet udsat for på en eller anden måde noget kriminelt. Ja. Og så var der altså nogle universitetslærere, som ligesom havde taget de der børn under deres vingers skygge, og vi oplevede så sammen med de børn, nogle gange så kom de med en bus, og sagde, okay, nu kører vi ud til den diskussion og oplever et eller andet sammen der. Og det gjorde vi så. Og der var også flere andre måder, som vi oplevede virkelig kom ind under det indiske miljø. Indien er et fantastisk land. Jeg elsker at være i Indien. Og det er så intenst lydende og lugtende og menneskehavt. Altså, det er virkelig skønt. Ja. Og så er der jo så her, det er simpelthen bare sådan et eller andet tågebillede, jeg har af, hvor jeg prøver på at... Du har ligesom et slot der, hvad er det? Ja, det er et tempel. Et tempel, ja. Ja, men altså et tempel, som har ligget ude i junglen, og det er ikke noget bestemt tempel. Nej. Altså fordi jeg har både været i nordlige og sydlige Indien, og jeg har set mange forskellige templer rundt omkring i Indien. Og det er bare mere den der fornemmelse af, at man bevæger sig rundt i et område, hvor de har 3.015.000 forskellige guder, og folk tror på det, de lever det ud, og man kan ikke lade være med at blive meget, meget påvirket af det. Nej. Så men jeg synes, det er sgu så stærkt at være der. Ja. Det var det. Ja. Der kan siges meget mere om det, måske med. Det der... Ja. Der var min arbejdsopgave for mig selv, det var simpelthen et eller andet med... Og der giver jeg så, der låser jeg det lidt. Ja. Det er noget med en katastrofe, det er noget, som godt kan sammenlignes med Atlantis. Ja. Men Atlantis er jo også bare en legende. Og det vil sige, det er noget med et eller andet højt udviklet rige, som har ligget på et eller andet tidspunkt og er gået til grunde. Ja. Det kan være det kæmpe vulkanudbrud, der var der i 1600-tallet før Kristi fødsel på Santorini, som ødelagde Kreta. Det kan være mange andre ting. Ja. Men det er simpelthen bare en kæmpe katastrofe, som nu ligger under havet, og havet har haft en stor indflydelse. Det var sådan set lidt det min arbejdstankegang, da jeg var arbejde. Ja, ja. Den har dalen Donald været undervejs længe. Nå. Og den har jeg gjort med mange tanker. Men det er bjerget. Ja, det var egentlig det var egentlig nogle tvillingebjerge fra starten af. Ja. Og det andet bjerg var efterhånden er det glædet helt væk, blevet malet tyndere og tyndere og fjernere. Det er der stadigvæk inde i mit eget hoved efter os. Men det er altså et eller andet med noget, hvor der er et eller andet her indover. Ja. Og det har også for mig lidt med kunstig intelligens at gøre, sådan nogle ting. Alting er jo blandet sammen, fordi alting er jo rodet sammen inde i ens eget hoved. Ja. Folk de synes også, at mine billeder er ret uhyggelige, så siger jeg så, prøv sgu da for helvede at kigge på verden. Synes du, den er hyggelig? Den eneste måde til, at vi kan komme videre, det er, fordi vi har indpodet i os fra naturens side, at vi
de er lidt mere positive, end de bliver negative. Ja. Og hvis ikke det var sådan, så ville vores art sgu ikke overleve. Nej. Vi var nødt til ligesom at sige, det går nok. Jamen altså, okay, det er helvede til, men og fordi vi har den der, det er en af årsagen til, jeg tror, at Homo sapiens stadigvæk lever, selvom man kunne godt blive bange for den kunstige intelligens, at den kunne gå hen og blive en selvødelæggende opfindelse. Ja. Så. Ja. Men det er sådan noget af det, du har med i den omgang her. Ja. Så. Det er. Ja. Men det var hyggeligt lige at snakke med dig om det her.